Forretningsudvikling er en organisationsfunktion, der er på vej frem i danske virksomheder. Det er en funktion, der ofte er lidt misforstået indtil videre. Folk har grebet den anden inden for salg og mange andre funktioner. Men det er faktisk en selvstændig funktion med sine egne opgaver og processer, som de virksomheder, som lykkes med det, også påviseligt tjener flere penge end andre. Det har vi jo et nyt studie, som er publiceret her i 2016, der viser. Det er meget vigtigt, fordi den hjælper virksomhederne med at forberede og støtte implementering af deres vækstmuligheder mere effektivt end virksomheder med svagere forretningsudviklingsaktiviteter. Vækstmuligheder kommer i mange afskygninger, og datadrevne vækstmuligheder er en af de ting, som forretningsudvikling tager sig af. Og vi arbejder med at forstå, hvilke organisatoriske og kundeforståelsesudfordringer, som virksomheder står overfor, når de skal forberede og implementere vækstmuligheder, der er baseret på data